Hej, jeg er Nette for Issues og står her med en gummistøvle fra Eggel. Eggel har produceret gummistøvler siden 1853 og kendt for deres støvler af ekstrem høj kvalitet, komfort og pasform. De er både produceret og designet i Frankrig. Gummiet har en ekstrem høj koncentration af naturgummi, hvilket sikrer, at de nærmest holder for evigt. Sålen er ergonomisk og ekstremt robust, skridesikker, god til alt slags vejr, indvendigt lavet i nylon, antibakteriel sål, indvendig sål, og så er der fede detaljer på den. F.eks. Eggelmærket her, pyntespillet bag en, og æggelmærket på hælen. Desuden så er pasformen som sagt perfekt, de sidder godt på benet, hvilket gør dem venlige dels til alt slags vejr, men også bare til hverdagsbrug og til fest.